folkens. Jeg har lige begyndt at starte noget i Take It, en ny verden, og det er episode 1. Godt spawn. Men det kunne godt have været bedre. Men jeg er sådan lidt ligeglad, når det gælder om spawns. Jeg har ikke tid til at fælde sådan et træ der. Håber bare, at der er en landsby tæt på. Der er i hvert fald monster spawner tæt på. Og by. Med de der hvor bare vejene. For der er der også nogle andre, det er og det må være træt så god her. Jeg tror jeg skruer lidt ned. Det var vist bedre. Var det ikke? Det der var vildt. Fuck. Vi bliver jagtet af nogle dumme zombier. Hvorfor? Nå ja. Og der er et borg. Malte, se, jeg fandt en borg. Og Malte, det er min gode ven. Malte, prøv lige at se, der er en borg. Malte, prøv lige at se. Ja, det er det her. Der er det mennesker, der er også de der almindelige fra. Og se, jeg fandt en borg. Er der en risfarmer, så bliver jeg glad. En der farmer ris, så vil jeg stjæle noget fra ham. Kom nu. Sig bare, der er en risfarmer. Det er et farming-område. Den er grøn. Det lignede, den havde grønne fødder, hvis I kan se det. Prøv at se, det ligner, den har noget grøn. What? Har den mistet? Der er et stykke grønt uld på den. What the fuck? Der er et stykke grønt. Så lidt rigtigt. Jeg tror lige så stille, at jeg vil fælde skoven længere og længere ind, så jeg kan få mit hus her omkring. Ja, det satser jeg på. Lidt som her, det sådan her, jeg synes det er rigtig sjovt. Så hvis I synes, jeg skal lave nogle flere af sådan nogle single players, så skal I skrive det i kommentaren. Det kan godt være, der går lang tid før det kommer ud. Men der er meget træ. Lejligt.
Nu kan jeg snart begynde. Hey, den der gris har været i mudder. Hey, prøv lige at se den. Nå, nej, det er et vildsvin. Hey, nice, det er et vildsvin. Jeg tror, den er ved at blive lidt ved at blive ret langt, så lige om lidt, så siger jeg farvel, men lige om lidt siger jeg farvel. Jeg ved godt, det er lidt. Hey, kom, jeg vil handle med dig. Kan man ikke have den med folk her i byen? Kan man ikke have den med folk? Nej, det kan man ikke. I hvert fald, jeg er lidt ligeglad. Vi er egentlig vi er mega heldige med vores spawn. Men i hvert fald, farvel. Vi ses i næste episode. Hej hej.